Velkommen ind for her, Unibet Expert TV-studiet. Vi er fyldt op her i panelet. Vi skal kigge på ugens firling, så vi har en kamp hver, vi ligesom argumenterer for. Og vi starter måske med den, eller i hvert fald med den største kamp i Premier League-sammenhæng, Jakob. Chelsea-Arsenal i den her weekend. Chelsea har vundet over Arsenal i 4 hjemmekampe i træk de seneste 3 uden at lukke mål ind. De er jo mildest talt ikke blevet dårligere i mellemtiden. De skal revanche for 3-0 nederlaget i den omvendte et-tal. Et-tal. Per, vi hopper til Tyskland. Det er der, hvor du har dine spidskompetencer. Augsburg mod Werder Bremen. Der er alt. Altså sidst de var på besøg i Augsburg, der vandt Bremen 2-1. Bremen har godt nok tabt de 2 første kampe i den her sæson, eller halvsæson, men det har været mod Dortmund og mod Bayern. De har tabt dem knebent, og de ser rigtig, rigtig godt ud. Skal vi ikke bare håbe på, at de tager den gode gejst med? Thomas Delaney går forrest, og Werder, de vinder i Augsburg. Og så håber vi også til dig, Zach. Leicester mod Manchester United. Tak for den. Ja. Oven på den der lidt sløje indsats af United forleden dagen. Ja, uinspireret indsats på hjemmebane mod Hull. Leicester er i store problemer, tabte mod Burnley, og er kun 2 point over nedrykningsstregen inden runden her. Jeg ser et kryds som et logisk udfald på kampen her. Jeg forestiller mig ikke, der bliver ret mange mål. 1-1 for eksempel kunne være et fint ud. Jeg tror på kryds på King Power Stadium. Og så kan jeg få lov at argumentere for den sidste. Juventus mod Inter, de 2 mest formstærke hold i Serie A, men Juventus er altså bare en klasse for sig på hjemmebane. Så selvom modstanderen altså hedder Inter, så kan vi ikke se meget andet udfald, end at det bliver en Juventus, altså et-tallet i den sidste af de 4 i firlingen. Husk! En og tilmelder kampagnen først og spil sig for minimum 20 kroner med den her filling, så du med i kampen de her ekstra 5.000 kroner.